Man kan ikke forestille sig en større e-commerce-udfordring end at sælge og distribuere varer i et land på størrelse med Vesteuropa, hvor befolkningens antal svarer til Herning. Den udfordring har Grønlands største virksomhed, KNI, taget ved hornene med PCSA.gl. På Grønland er traditionel e-handel sat ud af spillet af udfordringerne og omkostningerne ved logistik og transport. Udover de store afstande er hele det nordlige Grønland lukket for skibstrafik det meste af året, og grønlænderne er vant til at undvære vareleverancer, når havet er frosset til. På PCSA.gl er alle varer altid inklusiv skibsfragt, og hvis det skal gå hurtigere, kan brugeren med det samme overskue, hvad det koster at få produkterne fløjet hele vejen, eller bare det sidste ufremkommelige stykke, hvor isen har lukket havet. Brugerfladen på PCSA.gl er kun toppen af isbjerget. Nedenunder ligger en avanceret logistikmotor, der håndterer de mange steps fra kunden lægger varen i indkøbskurven, og den danske leverandør plukker ordren og formidler den til Aalborg, hvor den sendes videre med skib eller fly til Grønland og ud i det ufremkommelige land. Cross-channel-løsningen giver brugerne adgang til at bestille varer via terminaler i de fysiske butikker ude i bygderne. Det siger lidt om afstanden, at det tog 5 måneder og en sejltur på 8.000 km at transportere salgsterminalerne ud til de 70 butikker. PCSA.gl revolutionerer grønlændernes adgang til e-handel med hidtil uset adgang til et bredt varesortiment og et stadigt stigende udvalg af produkter.